Bumser til hustler, bumser til hustler, bumser til hustler, til business og betaling. Fra hele bare til dagligvar, hele bare til dagligvar, hele bare til dagligvar, til penge, hus og kælling. Jeg voksede op, der hvor højhusene stikker op Brøndby Strand, en skummel afkrog i Vestegn af København. Hvor der er gode minder, dårlige minder, alvorlige minder, som forbliver til mit korps. Den går hen og forsvinder under hårde tider, kold årstider. Alt de sår slider på en perker ligesom forsider. Hvor der er positive sider, hvor der er negative sider. Hvor politiet viser aggressiv side. Men livet den går videre som sagt. Kigger gennem bakspejl, mens jeg lytter til pap. Du kan se det i mine øjne, at min sjæl er fortabt. Efter alt det pisse kaos der skabt. Shit. Fra bumser til hustler.